Hejsa, så er vi gået ud af 2019 og er kommet ind i 2020. Der skal selvfølgelig ske nogle nye ting her i Gårde Kultur- og Musikforening, og som sædvanligt, som vi havde fra sidste år, startede vi ud med forårsfesten den 20. og 21. Den vil Flemming lige fortælle lidt mere om. Ja, vi starter ud om eftermiddagen med hyggemusik med Daniel Munk fra Nørre Nebelag, og mens han sidder og spiller, så får vi lidt godt at spise, og maden den bliver leveret op fra hotelleringen af. Når først vi har spist, og vi er godt mætte og har fået lidt at drikke, så stopper Daniel med musik, og så kommer der Dr. Diesel fra Sønderomme af og spiller til dans resten af aftenen. Og der er selvfølgelig også drikkevarer ved baren resten af aftenen, og vi vil danse og hygge lige så længe vi orker det. Og så er der selvfølgelig også noget om fredagen, og det ved Erik en hel masse om. Jamen altså, fredag lægger vi lige så stille og roligt ud. Vi skal have en hyggeaften, skorstej en fyraftensøl. Der bliver åbent hernede fra klokken 5. Der bliver mulighed for at spise, for at købe noget til nogle pomfritter og nogle pølser og mere, hvad de nu disker op med i baren. Ellers er det almindelig hygge hele aften med lidt musik i baggrunden, og så bliver der nok forskellige spil. Eventuelt dartturnering, en raffelturnering, eller har du et eller andet forslag, du tænkte, at vi skal lave sådan en aften, så kom med det. Det bliver en stille og rolig aften. Men som sagt, en hel weekend, den 20. og 21. marts, forårsfesten. Vi glæder os til at se jer.